Jeg tror udviklingen inden for kaffe kommer til at blive mere orienteret på små risterier rundt omkring i landet. Man kan se specielt i storbyerne, København, Aarhus, Aalborg, Odense er der kommet rigtig mange små risterier. Det tror jeg, vi vil komme til at se mere af. Jeg tror, vi vil komme til at opleve, at supermarkedkaffen kommer til at forsvinde. Jeg tror, vi kommer til at opleve, at folk kommer til at bruge flere alternative bryggemetoder derhjemme. Både hvad end det er Hario eller Kalita, eller det er Mokka Master, eller hvordan det er, vakuumbrygning, så tror jeg, vi vil komme til at se flere forskellige bryggemetoder rundt omkring. Der er en masse kaffeentusiaster allerede, som gør det, men jeg tror, der vil komme endnu flere af det.